Hej, lufttegn, vægt, vandmand og tvilling. Hvor er det pragtfuldt at se dig. Det her, det er en generel læsning, og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Du kan kontakte mig på min hjemmeside her, det er også her, du booker en tid, hvis du skulle være interesseret i noget tarot coaching. Jeg vil opfordre dig til at blive medlem af VIP-gruppen. Det koster 79 kroner i måneden, og der er ingen binding på, så du kan tilmelde dig og opsige med det samme igen, men få adgang til hele måneden. Når du først har betalt, så har du altså adgang til alle VIP-videoer i hele kartoteket. Og der får du altså en specifik tarotlæsning til dit stjernetegn. Du kan se dit månetegn, du kan se dit venustegn og så videre. Så du kan rigtig blive opdateret på god data. Der er ingen reklamer, og videoerne er meget længere end de her gratis videoer. Så snyd ikke dig selv for og blive medlem af VIP-gruppen. Der er som sagt link til gruppen i videoen eller i teksten under videoen her. Men vi skal i gang. Jeg har valgt at kalde din overskrift for ferie. Slap nu lidt af, du trænger til det. Og helt overordnet, så når man kigger i dit måneds tema, så får du også lederskab. Lederskab er også at kunne indrømme, når man trænger til at trække stikket. Når du rent faktisk kan tage ansvar for det, du trænger til. Og lige nu, der står du altså i en hel masse nyt, der skal til at begynde. Fordi kigger jeg på det, der ligger i den generelle energi for dig her i den kommende måned, jamen så får du stavenes S. Når jeg kigger på, hvad skal du være opmærksom på, I juni måned, så får du stavenes S. Det er nyt, og det er spændende. Det er også lidt intimiderende. Det er, når vi virkelig kommer i kontakt med noget mega fedt. Men for at den her magi, at tryllestaven kan blive svunget eller drejet, så er du simpelthen nødt til lige at smide dig på disken, skulle jeg til at sige. Læg dig på solsengen og hold lidt ferie. Du trænger altså til en time out. Det er som om, at du går en travl periode i møde. Der er mange brikker, der skal passes ind i det store puslespil. Der er mange aftaler, der ligger forud. Og der er en del, der både skal afsluttes, men der er også en del, der skal påbegyndes her i juni måned. Og det ser jeg altså særligt i forbindelse med noget forretning, med dit arbejde, i forbindelse med dit studie. Så der er altså nogle ting, der skal gøres. Så jeg har lyst til at sige til dig, måske det her med at sætte en deadline for, jamen altså, der er 14 dage tilbage, inden du har læseferie. Så smæk igennem og sige, jeg har det, der skal til. Det kan godt være, at jeg har svært ved at miste, eller jeg er svært ved at holde fokus. Men så må jeg sørge for, at lægge en plan fra dag til dag. Så hvis du kan mærke, at dit fokus ikke er til at skrive den her opgave, nu kommer jeg bare med et helt konkret eksempel, så må jeg måske holde fri i dagstimerne, og så skrive i aftentimerne. Lige nu handler det om, at du skal over målstregen, og det kan godt være, at du er nødt til at søge lidt hjælp og lidt rådgivning eller vejledning for at komme over på den anden side lige nu. Men til gengæld vil jeg sige til dig, at der ligger altså en rejse eller et skifte til dig i juni måned. Det kunne meget vel være dig, som søger en ny bolig, at du skal flytte her i løbet af juni måned. Fordi verdenskortet er også et skifte, hvor vi simpelthen rykker energien. Men det er dig, der er i centrum her.
Og du kan næsten se, hvordan at manden her, han både står på, på et ben, det vil sige, der er noget med balancen, der kan være lidt udfordrende her. Men han har også en pind i hver hånd, og jeg siger ham, og det er faktisk en kvinde, det er den der feminine energi. Så det kan godt være lidt svært at holde balancen her i juni måned, fordi der er så meget, du skal nå. Du trænger til ferie, jeg ser også ferien, den ligger inden for nær fremtid. Og har du ikke planlagt noget ferie endnu, så vil jeg sige til dig, at det gør du klogt i at begynde at planlægge, fordi du trænger altså til den her time out. Det vil virkelig give dig fornyet energi, fornyet fokus, men det vil også give dig noget styrke til at komme til hægterne. Der er altså en del aftaler, der skal i hus her inden sommerferien, men til gengæld får du altså også magikeren, som taler om manifestation, så det er et rigtig godt tidspunkt at sætte dig ned og sætte et mål. Hvad er det, du gerne vil, når du har fået dit eksamensbevis? Hvad er det, du gerne vil, når du kommer tilbage fra arbejdet af? Hvad er dit mål? Skal der omstruktureres lidt i din måde at køre din hverdag på? Det kan være i forhold til familie og arbejde, det kan være i forhold til det der med at få familielivet til at fungere, måske der skal byttes lidt rundt på de dage, hvor du har børnene, og hvornår du får børnene osv. Men der er altså noget omkring struktur, som altså også fylder rigtig meget her i juni måned, det her med at få alle brikkerne i livets puslespil til at falde på plads. Men du vil have godt af en pause. Så det der med at sætte et mål for, hvornår du kan holde pause, holde en ferie, tage nogle feriedage her i juni måned, det vil altså gøre dig rigtig godt. Jeg oplever også, når jeg kigger i din kort, at du har en stærk kontakt til spirit. Og det her med at synke ind i dit center, vil være rigtig fint for dig. Jeg ser egentlig ikke, at du behøver at være alene for, at du kan finde den der zen-energi. Men det her med måske, og når du alligevel ligger ude i haven, eller ude i parken, eller på stranden, eller hvor du nu er henne, i det her fantastiske, dejlige vejr, og bare lige tune ind i dit center. Jeg oplever altså, der er lidt der er lidt stressende at være i øjeblikket. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at du begynder at lægge en plan for, hvordan du kan få uddigeret nogle af alle de her arbejdsopgaver. Så tag ansvar for det, du mærker, og få lagt en plan, særlig en plan for, hvornår du kan gå på ferie. Det vil virkelig give dig et fornyet energiboost. Så har jeg trukket månedens krystal til dig, og du får en shungit. Og shungit siger til dig, jeg er ny, jeg er ren i min energi. Jeg er klar til i kærlighed at tage imod det, livet og universet giver mig. Og det er nydelse. Det er på tide, at du skal nyde. Så kære lufttegn. Du skal have fat i en shungit, du kan hente din energi på. Så har du fået et budskab fra dine skytsengle, og de siger, giv ikke slip endnu, græd dine tårer og søg i læg for stormen. Der er stadig håb for den her sag. Apropos, hvis du er i gang med at skrive opgave, så læg lige fokuset væk et øjeblik. Det kan være, at du skal tage en dag, hvor du ikke arbejder, eller hvor du kommer ud og hygger dig lidt. Og så lige få lidt ro på alt det, der hedder stress og jag. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder og fortæl mig, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning.
Kan du have det godt? Hej.